Vi bytter sgu det her lille søde coke her ud med et system, der er 3 gange så stort, og så 5 gange så langt. Altså med 5 kar i stedet for et enkelt. Så der kan laves rigtig meget urt. Du har gjort det godt. Altså nu, jeg har aldrig sejlet bryggeri før. Så det var ligesom den første udfordring. Drømmen med Åben var fra starten at skabe det her bryggeri, som var meget åbent, hvor vi tog gæster med ind i produktionen, og vi var meget åbne omkring de øl, vi lavede. Men lige så meget at skabe de her oplevelser for vores gæster. At alle de gæster, som kommer forbi, kommer afsted med en unik oplevelse. For os der handler det om ikke at lave øl, men at skabe oplevelser omkring øl, og det er de her oplevelser, hvor vi som mennesker kan samles. I dag er Åben i Kolding, hvor det hele startede i sin tid. Så har vi åbnet en bar i Roskilde. Og senere hen så åbner vi en bar i Aarhus. Vores lokation i Kolding, som var der det hele startede, ligger lidt ude på landet. Og det var ikke så nemt at komme dertil og komme derfra, særligt hvis man havde fået det at drikke. Så da vi kunne se, at vi var ved at vokse ud af de lokaler, vi var i, så kiggede vi mod storbyerne. Og særligt København, fordi at der kommer rigtig mange ølturister hertil, og det er en rigtig god mulighed for at showcase sine produkter. Vi var så heldige at finde det her lokale for små 3 år siden, og så startede drømmen om at skabe det her åbne bryggeri med bar og restaurant, hvor man kunne gå ind og se produktionen bare ved sin blotte tilstedeværelse. Det vigtige var selvfølgelig, at lokalerne egnede sig til at bygge bryggeri, men det var lige så vigtigt, at vi fandt et sted, hvor vi talte ind i de omgivelser, der var i forvejen. Vi kunne sagtens have fundet nogle andre lokaler rundt i København, men der er så godt match med den historie, som har været her. Kødbyen blev egentlig bygget i sin tid i 1860'erne på grund af store udbrud af kolera. Man indførte tvangsslagtning, som gjorde, at al slagtning af kvæg og lignende skulle gøres på offentlige steder. Og ret hurtigt, både på grund af befolkningsvækst og øget forbrug og bedre hygiejne, så steg forbruget af kød, og man skulle bruge mere plads. Og så i starten af 1900-tallet, der bygger man så den bygning, hvor vi er nu. Så det er en bygning med enormt meget historie, og hvor vi kommer til at fortælle i en eller anden grad et nyt kapitel i den her fødevareproduktion i det centrale København. Og der har vi fået placering på dem også. Perfekt. Til byggemøderne, der var vi typisk vores arkitekter, vores hovedentreprenører, og så de relevante underleverandører. Alt det, du leverer, eller vi leverer til dig. For at sikre sig, at processen kører. Ret tidligt i processen fandt vi også ud af, at det ikke var noget, vi skulle stå for selv. Vi ved også for tidligere, at hjælp udefra kan give rigtig god mening. Så vi teamede op med Pilman Architects, som har taget vores koncept og tanker, og så udviklet det i en grad, som vi ikke selv havde tænkt. Altså det, der er interessant ved den her model, synes jeg, det er, at den viser meget godt hele det forløb, man kommer igennem, både som besøgende i bryggeriet, men også det forløb, som ligesom skaber øllen. Altså nu, jeg har aldrig sejlet bryggeri før. En af de grunde til, at jeg synes, at det er interessant, det er fordi, at sådan Åbens filosofi snakker rigtig godt sammen med den mission, kan man næsten godt kalde det, som vi har her på tegnestuen med at åbne op og prøve at vise det, der ligger bag facaden, sådan rent arkitektonisk. En ankomst herudfra, fra Slagthusgade, og så har man ligesom alle leverancer, der kommer ind til bryggeriet bagfra ham. Jeg er grundlægger og partner i Pilman Architects. Og derefter så bliver de kørt ud til de her forskellige fermenteringstanke, og så har man de her 1000 liters tanke, som bliver hængt op i de gamle slagterskinner til sidst. Og det er så faktisk fra de her tanke, man får serveret øllen. Og på den måde så kan man også sige, at som gæst, når du kommer ind i det, jo længere du bevæger dig, desto mere sådan ubearbejdet og rå ressourcer kommer du til at se være i proces. Vi prøver ligesom at fremhæve nogle eksisterende ting, nogle potentialer, som vi på en eller anden måde mener er uforløste. Men der er ligesom en eller anden fælles tilgang på tværs af alle projekterne, som handler om det her med at finde værdi i noget, som vi som samfund har en fælles idé om er værdiløst. Det er den der gang, der går ind til os. Det handler om at komme ind til noget, som ligesom er skjult generelt for folk, og så gør det attraktivt og gør det synligt. Den er det her med at invitere folk ind bag kulisserne og sådan se, hvad der foregår,
Og det er jo også meget det, der er hele ideen med, altså både åben som bryggeri, men også med hele projektet dernede i bryggeriet, det er jo ligesom at invitere folk ind. Men som udgangspunkt, så håber vi på, at folk, der kommer ind i bryggeriet, de får en fornemmelse af, at de er på besøg i et rigtigt bryggeri. Og vi gør heller ikke noget for at sløre det. Det bliver meget lige på og hårdt og industrielt. Det taler jo egentlig rigtig godt ind i vores vision om at skabe den her åbne oplevelse, hvor du kan se det hele, du kan se produktionen. Det kan godt være, det ikke er så kønt, det kan godt være, det ser snusket ud, men det er bare sådan, det er at være i et bryggeri. Og det er ret sjovt, fordi da vi gravede ned igennem gulvet, gravede vi igennem betongen, så kom vi ned til en asfaltvej, og under asfaltvejen, der lå brosten. Man har simpelthen bare støbt asfaltvej, og så har man støbt en bygning ovenpå bagefter. Og der, hvor det så særligt er interessant her, det er, at man både har med en eksisterende bygning at gøre, som er blevet på en eller anden måde mishandlet over en lang årrække, men som jo har haft en rigtig interessant historie. Og der ligger jo selvfølgelig noget sådan helt konkret, noget materialemæssigt, som er til at grave frem. Altså sådan en historie, som ligger på en måde lige under overfladen, som er blevet sløret over årene af dårlige ombygninger. Det er også derfor for vores vedkommende, der har været en stor opgave i at prøve at afkode, hvad er det for nogle markører fra den tidligere produktion, der har været, som er vigtige at tage med ind i det her bryggeri. Det er jo sådan nogle af de ting, der kommer til at udgøre det dernede. Altså man har de gamle trådglas, som de eksisterende vinduer er lavet af i hele Kødbyen. Og det kommer også til at være det glas, som kommer til at være de forskellige døre, vi laver, og inddelinger ind i bryggeriet. Det bliver lavet af det samme type glas. Og så har man de her krydsbukkede plader, som man kender det fra ventilationsanlæg, og man kender det fra industrien, som også kommer til at være en stor del af det. Alle de her små prøver, fra det eksisterende beton til den blå farve, man kender fra Kødbyens meget sådan karakteristiske døre. Hvordan kan man arbejde med det på en måde, hvor at man ligesom fremhæver nogle af de kvaliteter, som er blevet glemt over tiden, eller det er noget, som er meget sådan tydeligt, som man kan bygge videre på? Til byggemøderne er der jo ofte ret mange spørgsmål. Hvor vil I have det liggende henne? Alle spørgsmål bliver vendt, fordi alle spørgsmål har en konsekvens. Så det skal ligge der? Okay. Ja. For bryggeriet, men også sådan æstetisk, og for udførelsesmetode og tid og økonomi. Det berører jo alle dele af projektet. Er der nogen grund til ikke at lægge den herovre? Vi kommer bare til at have nogle maskiner, der kommer til at stå sådan lige omkring her. Så skal du ligge nærmest lige inde på døren der. Ja. Her. Eventuelt sætte sugerøret herude. Og sådan må det være. Ja. De største udfordringer, det er jo sådan en ting, at vi har med nogle eksisterende bygninger at gøre. De er jo også fredet. Så der er jo også en masse retningslinjer og ønsker fra Slotskulturstyrelsen om, hvordan man ligesom skal tage vare omkring de her bygninger, hvilket jo er godt. Ja. Lige den sidste ting. Jeg talte med Helpdesk i sommer omkring tagrenden, der er helt vanvittigt utæt. Philip, han er meget engageret. Og så sagde de, vi vil gerne... Altså den top? Ja, den er utæt. Nu bliver mere utæt. De talte om noget rigtig bøvl at gøre, mens taget var. Vi lægger nemlig nyt tag på. Han er en interessant sparringspartner og er med på sådan et projekt her. Det er jo sjældent, at Philip han siger nej. Det er jo nok hans store kvalitet også, og det bringer ham da sikkert også ud i nogle udfordringer en gang imellem. Af natur så er jeg nok sådan lidt jubeloptimist og en anelse naiv, men jeg tror også, det er det, der gør, at jeg kaster mod i nogle projekter, som måske er lidt større, end man lige havde forventet. Og jeg tror, da vi først begyndte at gå i jorden herinde, så gik det op for mig, hvor vildt det egentlig er. Der er dage, hvor man kommer ind og tænker, for søren da, kommer vi nogensinde i mål med det her? Det er sgu vildt nok, at nu er vi i gang her. Det er 2,5 år siden, vi så lokalerne første gang, og nu er vi endelig begyndt at rive ned. Det er sgu en kende mærkeligt for at være helt ærlig. Hvad de skal? Så vil jeg foreslå gaffeltrucken. Den har jeg tænkt på så mange gange. Hvorfor kører man ikke bare den igennem væggen? Det er så fedt.
Så er vi inde i det her rum, hvor der faktisk måske er sket allermest. I den allernederste del af bygningen, allerøverst, der er det faktisk her, vi skal bygge det nye kontor til vores medarbejdere. Så det bliver op i den her sektion. Der kommer en trappe op på hver side. Så går man op i det her flotte rum, hvor vi får det her flotte overlys til alle medarbejdere. Og så er de i gang med at lave den sidste overflade. Gulvet har været en særlig spændende udfordring. Vi havde sådan en ambition om, at man på en eller anden måde skulle opleve noget af det gamle gulv, der var dernede. Og det har ligesom været svært at få forenet det med et robust nok gulv samtidig, fordi det er jo også vigtigt, at det lever op til alle de krav, man nu engang kunne forestille sig, der skal være i et bryggeri. Det er simpelthen i det forhold til det med det skidsikkerhed. Ja. Når der er det her sand, jeg tror ikke på, at det holder rent. Nej, okay. Det duer ikke, det ikke gøres rent. Altså, det får vi jo aldrig godkendt. Hvordan kan vi få den rigtige farve, og hvordan er skridsikkerheden, osv. Men farven er, det bestemmer du, Søren. Altså, det er ikke... Jeg synes jo, de her det er det pæneste lige nu. Farvemæssigt. Ja. Altså, det er ingen tvivl om. Det her det er betydeligt pænere, det er jeg enig med jer i. Der er sket helt sindssygt meget. Som I kan se, så er der faktisk kommet væg op. Den her væg, som separerer os lige nu fra flugtgangen og så ind til der, hvor det nye bryggeri skal være. Men det er ikke det eneste, de arbejder på. Vi skal også have rengjort alle de her fine slagteskinner, vi ser i toppen af bygningen. Så de er i gang med at blive pudset ned. I næste uge skal de vist til at lægge epoxy, og så bliver det hele, får den her flotte røde farve. Så Hold da kæft. Hold op, er det tørt? Det ser stadig sådan helt vådt ud. Er det tørt? Ja, det er tørt. Ja. Det er ufærdigt. Ej, det er godt nok vildt. Det er rødt. gulvet det bliver så lagt i den forkerte farve, så de skal slibes ned en gang til. Så maler man det igen, og så er der desværre ikke blevet slebet ordentligt mellem de to lag, så gulvet begynder at skalle af. Ja, det er sådan helt skilt heroppe også. Og vi skal slibe det ned en gang til, og vi får malet det en aller sidste gang. Og så når den hænger på, den der. Det ligner lidt en kunstnerstilling på Luciana. Så bliver der altså lukket af for offentligheden herind til det der, de laver selve øllen. Det deroppe, der er skidt. Ja, det tror jeg. Ja. Det er deroppe, der hvor du kan se plamagerne på væggen og på loftet. Ja. Det er der er noget fugt, som vi skal af med. Da vi piller loftet ned, så kan vi se, at betonloftet over mig her var fuldstændig gennemtæret. Vi har fundet nogle rustplamager i betonloftet, og det der udfordringen med det er, at det er jo nogle gamle lokaler, og det her loft det er fra 30'erne, og vandet er trukket ned igennem, så begynder det at rusne, og når det ruster, så udvider det sig, og så springer betonen simpelthen. Og det betyder jo selvfølgelig, at loftet ikke er så stabilt mere, men der er faktisk også en risiko for, at der er noget af det her beton, der falder ned. Så det skal laves. Det er alligevel 500 kvadratmeter, der skal renoveres, men det betyder, at vi må lukke byggepladsen ned i over 2 måneders tid. Jamen altså, vi skal nok nå det. Det er meget fortrøstningsfuldt med, og det tror jeg faktisk også. Det mener jeg. Der er sket noget. Er det ikke vildt? De er også blevet malet, de der... Det er blevet malet det hele, ja, lige præcis. Ja. Det ser godt ud. Ja, det ser nemlig godt ud nu. Ja. Altså, hvor det før i tiden bare præg af, at det var sådan en gammel bygning, der har stået og altså, var gået i forfald. Nu begynder vi ligesom at få klargjort det til produktion igen. Ja. Hvis I kigger op, de der HEB-bjælker, de er også nye. Det er der, vi skal spænde de der tanke ned for loftet, lige præcis. De skinner her. Ja, de har fået en grå maling, ja. Der, hvor M-hætten sidder, er faktisk et nedsænket slagterskinne. Det fortæller en ret god historie om, hvad der har været før. Alle steder, hvor der er gråt lige nu, det er der, man har lavet betonrenovationer. Og det er jo det, de har lavet de sidste 6 uger. Og det, som gør, at projektet bliver desværre lidt forsinket. Så det betyder, at det hele kommer til at skubbe sig sådan i hvert fald 2 måneder. Hvilket er virkelig, virkelig, virkelig træls. Og så er vi på vej op i kontoret. Det nye kontor. Det er meget spændende. Kisser. Vi skal have plads nok til alle. Jeg tror, der kommer til at være
22 eller 25 arbejdspladser. Ja. Er der nogen, der kan spørge, er det her vores... Er det her vores nye kontor? Det er vores nye kontor! Den ene dag, vi er i Kolding og skal flytte ud, så står det ned i stænger. Det er da meget symbolisk, Jonas. Nu forstår jeg det. Yes! Vi skal i gang med at fjerne vores tanke. De her 4 smukke tanke, som vi fik for 3 år siden, skal med til København. Så det er fedt. Nu sker det. Vi købte tankene fra Ungarn, og dengang så havde vi ikke så mange penge, så det skulle gå lidt nemt for sig. Så de tanke her faktisk utroligt nok, tog det leg, de skulle løfte, de vejer 500 kilo stykket. De løftede med håndkraft, 3 stærke mænd og mig selv. Og så skal vi lige have puttet noget sort plast lige rundt om bunden og tape rundt om. Jeg har så gået længere tænkt på, om det ville være sådan en rigtig vemodig dag eller en glædens dag. Alt har sin tid. Det skal man ikke græde over. Man skal være glad for alt det, man har opnået. Jeg synes, vi har opnået meget her. Nu flytter tankene, men vi lukker ikke helt ned for det hele. De 2 nede i hjørnet, 7 og 8, bliver, og så flytter vi alle vores fade, der ligger heroppe, vores Imperial Stouts og vores spontangærede øl. Det skal så hernede og stå. De har virkelig godt af at stå lang tid, de der fade. Det bliver selvfølgelig noget andet, når det er væk, men det er stadig fortælling om åben i Kolding. Så vi ville lave arrangement. I sin tid var det bare så benhård produktion, og nu kan vi komme ud og lave events og fortællinger omkring vores øl, og vi kan faktisk eksperimentere endnu mere med øl derude, end vi har gjort tidligere. Det er sgu meget godt. Det var det. Ja, de kører direkte til køkkenet. Med det samme er vi klar til at unload dem. Vi bytter sgu det her lille søde coke her ud med et system, der er 3 gange så stort, og så 5 gange så langt. Altså med 5 kar i stedet for et enkelt. Så der kan laves rigtig meget urt. Men vi fik den. Der var den gammel og slidt. Og nu er den i den grad mere gammel og slidt. Men den er solgt til et andet bryggeri. De skal lave øl. De har navngivet den Bertha. Så et liv får den. Du har gjort det godt. Fuck, har tomt, mand. Det er helt vildt. Det er lidt underligt at tænke på, at vi startede her i de her lokaler, og noget, som måske egentlig var sådan meget hobbydrevet. Nu flytter det hele sgu til København, og i nogle rigtige lokaler, og det er bare en anden slags virksomhed, vi er ved at blive. Det er ikke bare det her lille gårdbryggeri mere. Det er sgu... Det er fint nok at stå her og sprøjle vand på gulvet den sidste gang. Hvorfor ligger der en pakke smøger herom? Hvem er det, der har en hemmelig pakke smøger om bagved? Hvad? Der er nogen, der smugriger. Jeg kan huske, at de kom, de her. Der synes jeg, at de var så fucking store. At jeg var helt sådan, hold da kæft, wow. Får vi nogensinde behov for større? Og som de ligger der, når man har set det andet, vi har, så tænker man, gud fader bevares. Hvad er det for en lille dåseøl? Næste stop dødøen. Det er det med en klump i maven, da udstyret bliver pakket ud af bygningen og læsset på lastbilen. Jamen det går det ligesom op for en, at den her æra, eller de år, som vi nu har haft på bryggeriet, at de slutter. Fuck, det er sindssygt. Tager de ud dernede? Tager de ud dernede i stedet for, eller hvad? Nej, jeg bad om at spænde op, og så køre stille og roligt hernede af. Okay, ja. Sådan så, at vi kunne, så vi kunne holde her i en minimum så tid. Yes. Det er fandme spændende, Jonas. Og en dag, vi har ventet på i rigtig mange måneder. Kom så. Jeg har simpelthen ikke kunne sove i nat.
har bare ligget og ligesom haft det, hvis man skulle i lufthavnen tidligt om morgenen. Nu er vi her. Nu bliver det faktisk et bryggeri. Der kommer i alt 11 lastbiler. Lidt over 30 tanke i alt. Jeg kan huske, at vi fik vores udstyr i Kolding. Der kom en lastbil, det synes jeg var meget overvældende. At der så kommer 10-dobbelt nu. Min story kommer til at brænde fuldstændig sammen. Crazy. Fuck, det sindssygt. Det er crazy. Det er godt. Ja, det er første, du rykker ind. Det er den lille vandtank, tror jeg. Koldvandstanken. Det er crazy. Første er rigtig mange. Hvorfor skal alle få ringe til mig nu? Hi, det er Philip. Can you maybe send me a picture of, or maybe a screenshot of where you are on Google Maps? Vi har en lastbil, der holder nede for enden af gaden, eller tror nede for enden af gaden, og ikke kan finde ud af, hvor vi er. Men vi er også godt væk ind i Kødbyen. Det går da meget godt. Det går da meget godt. Ja. Det går da overraskende godt. Ja. Jeg holder kun 2 lastbiler, der kører ud og venter. Det var uden tvivl et særligt tidspunkt, da alt udstyret kom ind af døren, fordi man ligesom kunne forstå, at nu er det ikke bare en bygning nede i Kødbyen, nu er det faktisk et bryggeri, vi har nede i Kødbyen. Jeg ved ikke, det er en af de største dage i mit liv, vil jeg faktisk sige, at se alt det udstyr komme ind. 3 store tanke. Ja. Er det samme som sidst? Ja, større. Større tanke? 50 hektoliter, den ene af dem i hvert fald. 80'er, når det så være. Ja. Kæft, Jesus, den er stor. Holy fucking moly. Det er ikke den største, så. Der kommer en, der er endnu større end den der. Er det stort? Ja, det er stort. Det er stort. Nogle af de overvejelser, vi gjorde meget tidligt, var selvfølgelig om, altså var det overhovedet muligt at bygge et bryggeri, hvis bygningen ikke kunne holde, så når vi stiller alt vores grej ind. Jeg tror, når det hele er fyldt, så vejer det måske 120 tons, og det vil sige, hvis det står på et fundament, som ikke er stærkt nok, så synker bygningen. Vi har fået vores bryggeanlæg, hjertet i bryggeriet, om man vil, som disse her er i gang med at samle. Det har været et hyr for ind, fordi at det er med 1 centimeter på hver side. Så vi er i gang med at rejse vores tanke op inde ved siden af. Vi har en lille udfordring med, at vi har tydeligvis ikke planlagt med, at der skal sådan en armatur på toppen af dem. Så nu får vi arkitekterne ned lidt med. Så lige nu står tanken placeret lige præcis under de her bjælker, der i sin tid har holdt slagteskinnerne. Spil på hovedet. Ja, det er godt. Det er meget tydeligt. Der er ikke plads til det der tankarmatur. Det er faktisk lidt spændende. Jeg har faktisk ikke set gulvet herinde, siden det blev færdigt. Er det fint? Jo, helt vildt. Det skulle være blevet virkelig godt. Det er sindssygt. Ja. Skal jeg lige vise dig det der? Ja. Yes. Men hvor meget snakker vi? Det er 10 cm? Nej, nu sagde det først 55 cm ud, og så sagde jeg, at det kommer ikke til at ske. We can't go the other way. Jeg er ret utålmodig af natur, og der er rigtig mange ting, vi har taget en beslutning omkring, hvordan tingene skal ske. Og når man så gør det i virkeligheden, i realiteten, så kan det ikke lade sig gøre alligevel. Og så skal man til at finde en anden løsning undervejs. Det er ret stressende. Jeg har lyst til lige at stå og få mit hoved væk fra det hele. Jeg synes, der sker lige lidt mange ting. Der er lidt mange ting, der lige gået lidt galt. Men sådan er det. Jeg er sgu ikke bygget til det. Jeg kan ikke lide, at tingene går galt. Men så hjælper det sgu lige at fejre lidt. Nu glæder jeg mig også til, at vi kan sætte et punktum for alle de her bygningsarbejder, og så komme i gang med at lave det, som startede det hele, nemlig at brygge øl. Noget af det seneste, der er sket, det er de her hængende tanke, der hænger over hovedet på os. Der hænger 14 stykker. Det her øllet skal løbe ned fra og direkte ned i baren, når det kommer til den tid. Der er sket mange andre ting. Vi har fået vores tanke på plads. Vi har fået rørføring op, det er lidt nemmere at se lidt længere nede. Vi har fået arbejdet videre på køkkenet. Vi har køkkenfolkene forbi i dag. Vi skal lage gas ind. Det her er for mig noget helt specielt. Det her rørspaghetti, der er kommet. Det har taget lidt lang tid, og det er også egentlig grunden til, at der går så mange mennesker hernede og arbejder. Det er meget fascinerende at se på. Vi er i gang med at gøre klar til vores pop-up, som åbner for 3. gang her på fredag.
Det er sidste gang, jo, vi åbner den, fordi nu kommer jo den fantastiske tankbar og restaurant kommer til at åbne snart, og bryggeriet kommer også til at åbne her til sommer. Så alle bartender, der er her i dag, og vasker liggestol og maler borde og bænke og sliber ned. Jeg synes noget, man lige kan påpege, det er det der logo, der er kommet op. Det har ikke været de sidste 2 år. Fedt. Kan du høre mig? Godt. Vi har 2 måneder tilbage, så i juli forhåbentlig så åbner vi ikke kun pop-up'en, men vores tankbar, vores restaurant og så hjertet i det hele, vores bryggeri. Så det glæder jeg mig virkelig, virkelig meget til, selvom det er et fantastisk syn. Vi er i gang med at gøre klar til vores nye kontor, så vi er i gang med at samle borde, til vi rykker ind næste uge. Lyset, der er, det er jo helt vildt dejligt. Vi har jo lidt over et års tid siddet nede i et kontorfællesskab, og vi har siddet på en meget lille kontor. Nogle dage har vi jo været op til 15 mennesker samlet på et kontor, der var lavet til 4. Så det bliver virkelig, virkelig dejligt. Jamen det bliver helt anderledes. Altså før i tiden så var bryggeriet jo i Kolding. Det betød, at vi skulle fare derover til produktionen og lave øl, og så sad kontoret her i Soho i Kødbyen. Og nu bliver det helt ligesom forenet. Vi sidder oven på produktionen, så alle, der er i administrationen, ved også, hvad der foregår på gulvet, og alle, der er på gulvet nede i produktionen, ved, hvad der foregår på kontoret. Ej, jeg har sat den forkerte skrue i. Fandme godt, at jeg ikke er blevet håndværker, Jonas. Det er sådan lidt underligt på en eller anden måde, fordi det der med sådan at samle skivebord, det kan godt være, det er en lille ting, men på en eller anden måde symboliserer det, at vi er ved at være ved vejs ende. Det har været så gigantisk et projekt. Så status er, at vi har fået bryghuset ind og på plads og tilsluttet. Og det betyder, at vi faktisk kan begynde at brygge øl. Og vi har hernede i det første kar, hvor vi lige er gået forbi de her 4, som øllen skal igennem senere. Men det første kar, der er vi faktisk gået i gang med at mæske ind. Og det er altså lidt anderledes end det, vi har gjort i Kolding. I Kolding der havde vi et kar til det hele. Det hele var manuelt. Vi stod med en skovl og en gasbrænder for at lave den her urt. Men her der fungerer det altså automatisk. Det er lidt en anderledes måde at lave øl på. Første bryg det blev udskudt 10 dage, så det har virkelig været en lang proces med at få bryghuset kørt ind. Så nu står vi inde i vores fermenteringspark. Ej, det dufter dejligt. Der er 4.000 liter i sådan en tank. De tanker, der står ved siden af her, det er dem fra Kolding, eller 4 af dem fra Kolding. Der kan være 2.500 liter i, eller 2.000 liter netto. Det hedder også 20 hektoliter. Og så har vi de helt store omme bagved, hvor der kan være 10.500 liter, hvis man fylder dem helt op. Så det er sådan relativt mange fadøl. Selvom der har været en masse på vejen, er selve opbygningen egentlig gået rimelig gnidningsfrit. Tidsplanerne har forskubbet sig. Det tror jeg er meget naturligt, når man bygger noget for første gang og bygger noget hernede. Vi har fået et velfungerende bryggeri. Det er rart endelig sådan ligesom at sidde i de her rum imellem de her tanke, som ligesom var ambitionen. Det er jo ligesom på den ene side at lave et industriapparat, som bare fungerer. Men på den anden side prøve ligesom at se, at man kan trække nogle af de her sådan arkitektoniske kvaliteter ud af apparatet, så når man sidder i det, at man på en eller anden måde får sløret linjerne lidt imellem, hvornår det er et oplevelsesrum, og hvornår det er et produktionsrum. Og det synes jeg sådan indtil videre fungerer rigtig godt. Noget af det, som har været enormt fedt, har været, at vi har bragt alle menneskerne, der er i åben, sammen på et sted. Før i tiden, der sad vi spredt for alle vinde. Det skaber en helt unik atmosfære, som vi ikke har haft tidligere. Baren er endelig åben. Øllen bliver produceret inde bagved. Når det er færdigt med at fermentere, så kommer det op i tanken heroppe. Og så løber den helt friske øl faktisk lige ned i hanerne. I dag der er produktionen i gang nede i bryggeriet. Så har vi fokuseret på at få vores bar op at køre. Og på et eller andet tidspunkt, så skal vi også have vores restaurant op at køre. I det store hele, så kommer der øl ud af hanerne, og øllen smager virkelig, virkelig godt. Og voilà, måske Danmarks friskeste fadøl. Og hvordan føles det? Skål. Det føles helt vildt. Det er vanvittigt fedt efter 3 år, at nu står vi her, og der faktisk kommer øl ud af hanen, og det smager fuldstændig vidunderligt. Da jeg sad derhjemme og drømte om projektet, der var det en helt anden skala end det her. Og det har vokset sig utallige gange større. Det er for vildt. Det er bare blevet 10 gange federe end det, som jeg havde tænkt. Så det